Hej, jeg hedder Per. Jeg bor på Sigård. Vi har en bedrift med 345 køer. Vi har haft kolekviksystem der i mange år efterhånden, og vi er glade for det. Og det har flere årsager. Vi vil gerne have det gjort rigtigt, og for at få det gjort rigtigt skal det også være nemt. Det her det er nemt. Vi har flere, der skiftes til at skal tage sig af kalvene til råmælkstildeling på flere tider af døgnet. Så det skal være enkle procedurer. Og får vi det gjort rigtigt, så kan det være hele forskellen for, at vores kvier de bliver til toplydende køer. Det kan gøre forskellen fra 25 til 40 liter om dagen i første laktation. Så for mig er det ekstremt vigtigt. Det er vores fremtid og vores guld, de her små kalve.